gøre det, som jeg gør. Med at du kan downloade dokumenter fra Wikipedia, og så læse det op i Adobe Acrobat. Men jeg tvivler på det, at hele Wikipedia er jo kæmpestort, at de skulle ændre på grund af, at jeg har gjort det. Så det der fra Dundee, det er faktisk sådan en propelmaskine. Den er oppe, nordfra, den er fløjet, 600, det er sådan en ATR 42. Så det er sådan en lille en, der kommer op fra nordlige England. En ATR 42 hedder den, ATR 42, 24 år gammel kommer det op fra. Så med en lille propelmaskine, men nogle af dem, de kan altså flyve langt, de kan altså flyve 2000 km. Så. Så jeg ved ikke, hvilken selskab det var. Det er noget, der hedder Loganair. Det skulle jeg også, det har jeg også downloadet. Logan er. Jeg fik aldrig, aldrig læst det. Så det er så hele tiden, jo. Så det er der fra Dublin. Det er British Dublin, det er jo så hovedstaden i Irland deroppe. Dublin her. Der er så kun 400, det er meget, der er meget så rundt, der er kun 450 km. Men altså vejen er, de flyver til London Stansted. Så det er så lidt, så hvis man skal til London, skal man også lige tænke på, hvilken lufthavn. Om man flyver til Kastrup til Stansted, eller Kastrup til London Heathrow, altså hvis man skal videre. Nej, så skal jeg fly fra London Heathrow til et eller andet, New York, så nytter der ikke noget, jeg flyver fra London til, nej, København til London Stansted. Så skal jeg have sådan et SAS fly eller British Airways, et sådan et ikke sådan lav prisselskab. Så der er ligesom New York har også London Kennedy og noget andet. Lidt Guardian og sådan, der har forskellige lufthavn. Ja, det har de også i Milano. Milano er der tre, Milano Malpensa. Og Lineage, så er der den der Ryanair på. Altså, hvis man flyver til Milano, skal man lige klare over nogle, altså der skal være tre forskellige lufthavn. De der lavprisselskaber, de bruger noget andet, noget de bruger. Så hvis jeg skulle flyve til Milano, ligger der ligger Milano på her, på Ryanair bruger helt det der ud her, Bergamon. Hvis man flyver til Milano med Ryanair, så kommer man hertil. Så den flyver til London, men der er så London Stansted. Så den er fløjet fra London Stansted hertil. De flyver der blandt, de flyver herop, den her Stansted. Den skal til Nablus 600, jeg kan ikke engang huske, at Nablus sidder noget andet på dansk. Nej, det Nablus er Napoli på dansk. Nablus kan også noget andet, og de hedder også brugeren Nablus, og det er sådan den by heroppe hedder også noget andet på dansk. Den der Genova, Genova hedder noget andet på dansk, som jeg kan huske. Altså Genova, det er jo ikke Genève, Genève er noget andet, det er by oppe i Schweiz. Så det er sådan lidt forvirrende, for man bruger noget andet, og Genova hedder noget andet på dansk. Det er ikke Genova, Genève, ikke Genève er oppe i Schweiz. Genève heroppe, det er hovedstaden i Schweiz, det tror jeg ikke engang, det ligger oppe på Genève-søen.
Det er Genève, der er også en kæmpe lufthavn, der er også en flysimulator. Ligger derinde, der er ikke lige fint nu. Ja, det ligger derinde, har jeg også. Men det er jo 20 år siden, det er noget helt andet flysimulator, man har i dag. Noget super flot. Nå, lad os lige kigge på Milano. Men det lærer mig så, på det på grund af, at jeg brugte 20 år siden, brugte jeg jo flysimulator. Men det er jo så, det var helt andet noget i dag, jo. Der er simpelthen, der er de Milano Lineate, der ligger her. Det er Milano Lineate lufthavn, og så er der Malpensa, ligger på den anden side. Så nu er alle flyene væk, og det er fordi, jeg har ruten på. Og det er så Bergamon. Det er Ryanair, der flyver der. Der kan man flyve også til Israel herfra. De har rejser til Israel. Når man kan trykke på lufthavn, så kan man se Milano Bergamon. Så trykker man på morgen. Så kan man se deres ruter. Men du ved, jeg har sådan et goal-abonnement. Der så kan man trykke der, så det flyver fra det der Ryanair flyver her til, når det flyver endnu videre derfra. Man kan simpelthen komme til Dubai, men det er ikke Ryanair flyver altså ikke til Dubai herfra. Det er så, jo, det er Fly Dubai, det er rigtigt nok, det vidste jeg godt. Fly Dubai flyver derop til. Fly Dubai, det er sådan et lavpris. Man kan bare lige huske, at Dubai er altså et strengt muslimland. At man kom til Israel og Jordan med Ryanair, det gør de så ikke lige nu. Jo, de flyver til Jordan, Amman. Fire gange om ugen, man kan komme til Amman, er sikkert billigt i Jordan, men altså lige husk, det er jo Mellemøsten. Og man har lyst til at stå der alene som førtidspensionist i Amman. Man kan også komme til Cairo. Hver eneste dag i Cairo er Arabia med familien med Malpensa, men der skal man jo downloade deres app. Man kan også komme til Cairo i Egypten. Man kan også komme til Kypern her. Det er så Ryanair, de flyver der tre gange om ugen, så man kan komme masser af steder, så man flyver dernede til. Med Ryanair, så kan man altså komme masser af steder hen. Georgien kan man komme tre gange om ugen. Så de flyver også til København. Så de flyver de nærmest to gange om dagen. De flyver nemlig om aftenen. De flyver på alle mulige til koster. Man kan komme dernede nærmest få 100 kroner, tror jeg. Til Ryanair der på København. Så dernede kan man flyve. Næh, vi skal bare lukke ned. Ja, det er Bergamon, og så ligger det ligger Palfjask, og så ligger Lineate, så ligger det der Malpensa, som vi aldrig fandt. Så jeg kan ikke finde den nu. Så lad os hoppe videre til, jo, den ligger deroppe, ligger. Det er den største, det er Milano Malpensa. Sådan er det også nede ved Rom. Rom har også to lufthavn. Rom har en lufthavn, der ligger helt herude. Det hedder Fumico. Rom Fumico. Den der ligger langt væk. Den ligger helt ude ved kysten, på langt på Rom af. Og så ligger der en tæt inde på Rom, ligger der en del andet sted. Champio.
Så men lad os hoppe tilbage til London og Heathrow. Så de kommer fra hele verden, ikke? Så den lille, den kommer fra Göteborg i Sverige, en Airbus 319. Det er sådan en lille Airbus 319, British Airways. Så man kan også lægge og flyve rundt, man kan også tage sådan et fly, og så kan man flyve, hvis man bare skal flyve rundt for sjov, så kan man flyve herfra op til Göteborg og sådan. Så er der nogle tit, der er hotel tæt på lufthavnen og sådan. SAS flyver også fra Göteborg til Kastrup. Man kan flyve med SAS, de har sådan en lille smart jet. Så den er fra Göteborg, der er 1000 km. 1071 km. Med Airbus 319, sådan en lille en. Det er den der nye flight simulator. De er altså helt vildt flot. Så er der reklame der. De er helt vildt flot. Prøv at se flot grafikken er. Det er simpelthen det er helt vildt flot grafik. Men du skal altså have en ordentlig computer. Og alle knapper og instrumenter og sådan noget er spoler, fordi de bruger enormt at sidde og rode med deres cockpit. Du ser halvdelen af videoen, hvor så flot lufthavnen er. I Microsoft Flight Simulator ny. Det er simpelthen også, de sidder og rode med deres instrumenter der hele tiden. De meste flyet sidder og skruer på deres knapper og sådan noget. Altså jeg bruger flysimulator for at kigge på grafikken og sådan noget, men der er nogen, der de går helt op i cockpit og alle knapperne og programmerer ruter og sådan noget. Så de sidder nærmest en halv time og sidder og drejer på de knapper, inden de flyver. Så du ser, jeg er ikke engang taget lettet endnu. Så halvdelen af videoen, så er ikke engang lettet endnu. Og se, hvor flot grafikken er. Alle millioner af huse og sådan. Cruiser han op, og så lander han der et eller andet sted. Så med det, jeg kan godt se, det er meget flot. Så den er et eller andet sted frem. Shannon er Irland. Er Lingus. Hvad er det for fly? Det er en Airbus 321. To splinter nyt, to år gammel. Men jeg er svært, jeg kan ikke kende, der er sådan super meget forskel. Jeg er nødt til lige gå ud på toilettet lidt. Glemt at skrue op for lyden her. Og jeg tror, de har sådan en bestemt mikrofon. Sådan en retningsbestemt mikrofon. Så måske lige på toiletten, men jeg vil ikke filme det her 10 minutter. Så jeg vil lige sætte den her. Så det er en Finnair. Så jeg vil lige gå ud, jeg er nødt til lige at gå på toilet, og så kommer lige tilbage. Så jeg vil ikke filme hans YouTube-kanal til 5 minutter, så kommer jeg til at rykke kameraet, det er fordi jeg har ondt i ryggen hele tiden.
det er den der Finnapp lander nu. Den er så fra, jeg kommer fra Helsinki. Helsinki kommer den herfra. Op i Finland, der er så 1800 km. Så. Og så er der et hul igennem der. Jeg vil lige nu så lige gå ud. Toilet og sådan. Så jeg ved ikke om jeg nogensinde jeg kommer ud og rejser sådan noget. Jeg vil have det bedre med at bare sidde i en bil, tror jeg. Og komme rundt, fordi så har jeg et sted at være, så den kommer fra Seattle. Det er helt på den anden side af østkysten. Helt oppe i Washington State. Seattle er helt deroppe, der er så langt. Der er 7.700 km. Det er en Boeing 787 Dreamliner. Så det er en af de der, det er 87 sæder. Så den kommer altså langt væk fra, kommer helt op fra, op til grænsen til Canada, der er Washington State, Seattle, det er hvor Microsoft har deres hovedkvarter derop. Seattle, Washington State, det er Virgin Atlantic. Det er sådan Dreamliner, Boeing 787. Den er altså flot og super lang. Men jeg er nødt til, at de kører sig derind nu, og den kører derind. Og ved gaten der, vil jeg lige følge. Følger den ind her, lufthavn. Så jeg er nødt til at lige gå ud og på toilet.